Vi skal op og se Tone, som er min nabo Hildurs hest, og som er far til det føl, du skal tegne med. Det bliver mulig halv, og det bliver helt, så det bliver sådan nogle pikasrunde. Og jeg glæder mig bare til at se jer til Tone. Han er herinde, stjernen. Se. Oh. Så har du blandt andet fået, var det massage eller kiropraktor? Ja, kiropraktor og massage og smede. Er sommerfuglen er til at styre? Eller? Lige nu. Ja. Og det er jo en islandsk rytter, der skal ride ham. Ja. Trikvi. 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 Ja. Det er jo ham, der er far til Øskedises følge, hun har inde i maven. Og tænk, hvis man kunne få sådan en farve, Hildur. Ja, det kunne være sjovt, ikke? Ja. Hvad er chancerne egentlig, tror du, for det? 25%. Når man har en sort? Ja. Okay, vi må bare krydse fingre. Jeg vil gerne have en gul, jeg vil så gøre det en gul hest. Jeg håber, jeg får en gul hest ligesom Tone. Det kunne være rigtig flot. Og det kunne være dejligt at få en flok med lidt blandede farver. Ja, nu siger jeg godt nok flok. Vi skal jo ikke have flere. Oscar, der går derhjemme, han er jo ikke klippet. Nej. Men ham her er klippet. Hvorfor er han det? Jamen, det er jo mest fordi, at når de bliver trænet meget, så har de jo enormt meget pels. Så det er egentlig bare for lige at... De har nemmere ved at komme af med varmen og sveden, ikke? Så vi kalder det jo at lyne lynåsen ned på jakken. Sådan, at de kommer lidt af med den overskydende varme, ikke? Det er meget godt. Lyne lynåsen ned på jakken. Ja. Værsgo. Værsgo. Ja. Hvor skal jeg... Jamen, start fra en anden af. Det er jo sådan helt starstruck, når jeg står med sådan en... Så tør man jo nærmest ingenting. Jeg har strilet en hest i halen, der skal til Istedt. Åh, det er altså stort. Altså, jeg var jo simpelthen nødt til at op og se Tone, faren til det føl, Øskedis har i maven nu. Fordi det var jo lidt som at tage op og se, håber jeg, hvad man måske engang kan være heldig selv at få. Jamen, jeg sprøjter lige lidt brillant glans ind i pelsen. Altså, det er ikke sjovt at have sådan en dygtig hest. Ja. Det må være helt fantastisk. Ja. Også fordi, nu har jeg haft ham i 11 år. Så nu, og da jeg købte ham, så tænkte jeg, jamen, jeg havde ikke så mange penge, men jeg kunne få den ret billigt, fordi jeg kendte dem, der ejer den, eller avlede den. Og så tog jeg chancen, og han var ikke kåret særlig højt eller noget. Men jeg tænkte, det var lige det. Og så året efter bliver han en af Danmarks højskårede hingste, ikke? Og er stadigvæk. Så nogle gange kan man godt være heldig. Ja, kan du godt lide det? Nu har jeg så lige været henne og smugkigge lidt og spionere lidt, Hildur, ved de andre. Jeg kan se, at der er nogle af dem, der bruger de der issøm. Ja. Hvorfor bruger du ikke issøm? Ja, det er jo... Jeg synes, det er... Altså, det er mest for at beskytte hestens hove, fordi jeg laver flere huller end nødvendigt. Ah, ja, for de bliver slået i, jo. Ja. Og så skal de ud igen, og så skal der nys ind igen. Ja, okay. Så det er mere for at og ikke lave for mange huller i hovedvæggen. Har man lige så store chancer, når man kun har skru i? Ja da. Nå, okay. Desværre. Så det kan man ikke bruge som undskyldning, hvis ikke man... Jamen tilbehør til hesten fås jo i ufattelige mængder. Den virker da nem, ikke, Pia? Jo. Det gør den, helt sikkert. Jeg har fundet ud af, at der findes en genial opfindelse. En airbag-vest. Men vi har begge to unge heste nemlig. Ja. Og de tænker jo, det må jo være det ultimative for sådan en som mig, der er lidt bekymret for at falde af. Fordi så har man den tryghed, og så kan man rent faktisk heller ikke slå sig. Fordi jeg har faktisk slået mig lidt et par af de gange, jeg er rød af. Og man kan altid finde en ny ting, man skal have. Er du hest, Pia? Ja. Vi er bare lige rundt om håndledet, så vi er sikre på, at den ikke smutter. Uha. Jeg kan nærmest ikke engang få luft. Det var da helt vildt. Skulle I lige prøve at lægge mig ned, hvis jeg nu skvatter ned her, ikke? Nu er jeg faldet af min hest. Så. Ja, det kan jeg jo godt se. Man kan jo hoppe rundt. Men man kan jo slet ikke komme til at slå sig overhovedet, ikke? Ej, det ville være fantastisk. Det kan jeg virkelig godt se. Det ville være så ville man jo ikke være nervøs overhovedet for. Det er det, hvordan man kommer op igen, jo. Man skal selvfølgelig lige huske at koble sin vest fra sadlen, inden man stiger af hesten.
fordi ellers så bliver den der snor stram, og så ryger man i hvert fald af. Kan du mærke på ham sådan, om han... Han ved godt, hvad der skal ske. Ja, det ved han godt. Ja. Han plejer jo ikke at blive ordnet sådan her hver dag, jo. Så jeg tror godt, han er udmærket godt klar over, at der skal ske noget. De kan mærke, nu. Og så ligesom de går i et eller andet sådan noget. Og lige så snart han hører musikken, og så sætter han sig helt op. Så ved han godt, hvad der skal ske. Så det er altid sjovt. Men det er vel vigtigt så, fordi nu står de heldigvis mange af dem bare sådan og hænger. Men nogle er sådan lidt mere op at køre og vrinske. Ja. Men det er vel vigtigt, at det der med sindet, det er vel der, det kommer ind i billedet. Ja, om de har et godt, godt sind. Ikke? Fordi man kan jo ikke have en konkurrencehest, der stresser meget. Fordi så bruger den al sin energi og fokus på at stresse. Og tænke på alt muligt andet, end det, den egentlig skal ind og præstere. Ja. Men det er sådan, man går efter, når man avler, eller hvad? Ja, altså det er en fordel, helt sikkert. Med en hest, der kan bevare roen, selvom han kan mærke, at der sker en masse ting og sådan noget. Så det, at de kan bevare roen og ikke bliver lade sig distrahere af det, det er en kæmpe fordel. Jeg kan godt høre, at fisker ligger efter, ikke? Jamen, det går sådan noget ved at godt have, jo. Sådan en. Ja. Ja, rolig mor, rolig far. Og så er det med avl, at sind og alt det her ganger, det kan hoppe en generation over. Ja. Så kan man få noget, der kommer fra bedsteforældrene. Det kommer frem i det afkom, man nu har fået. Ikke? Så der er ingen garantier? Ingen garantier. Nej. Det er derfor, det er sjovt, synes jeg. Ja. Fordi det er spændende hver evig eneste sommer, hvad det er, man får. Altså heste og is, det er jo ikke typisk noget, man har lyst til at kombinere. Men her der går det hele bare op i en højere enhed, fordi de selvfølgelig har de her skruer i, så de kan stå fast. Men også fordi, at den der lille langhårede fætter, der løber rundt der, den vokser. Altså det bliver... Det, der er et eller andet magisk over det der med at se de her heste, der bare giver den fuld gas på is. Og det er også totalt frygtindgydende. Og jeg tror da også, det er derfor, der er så mange, der gerne vil op og se isdylt. Fordi midt i den kolde vinter, der har det sådan lidt... Wow, det giver sådan en sus, ikke? Og man tænker, sådan der. Sådan skal jeg ride til sommer. Fordi det bliver nok ikke på is. Jeg kan mærke, at jeg nærmest får helt ondt i maven nu. Hvordan synes du, han ser ud? Altså sådan i... Det ser fint ud. Jeg aner ikke. Altså, vi håber bare det bedste. Ja. Nu skal jeg heller ikke gå og pisse med stemning om. Nej, jeg er ikke stresset eller noget. Jeg er bare... Det er bare mig, der... Det var nu, man skulle have haft mordaks i. Det er jo helt vildt. Det er helt vildt, at de kan stå et eller andet sted sådan naturstridigt. En hest med fire ben på is. Altså det... Men de har jo selv fundet på det på Island, så de må vide, hvad de har gjort i sin tid. Og de fandt jo hurtigt ud af, at det gjorde noget godt for hestens gangarter. Så var det jo et show. Ja, hvorfor gør det egentlig det? Ja. Jamen, det er fordi isen er så fjederne. Ja, det føles jo ikke udenbart sådan. Men man vandrer jo fjederne. Ja. Jamen, kan jo også se det. De får den der... Ja, de får lidt mere sådan gummibold-agtig. Hvor godt kender Tone ham? Altså, hvor godt ikke kender særlig de godt. Nej. Han har reddet ham to gange før, og tre gange før. Men så god en hest. Der sidder knapperne. Ja, de sidder bare... Der er det ikke så svært at sætte sig om. Hvis man er god rytter og god hest, så kører det. Præcis. Det gør det. Som regel. Nu er Trico jo også en ekstrem dygtig rytter til at læse hesten og mærke. Og okay. Han har jo så meget erfaring. Ja. Han er på det islandske landshold. Ja. Jeg tænkte, hvis man kunne få sådan en gul en, der kan det der. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om hun selv vil turde prøve det. Det tvivler jeg nok meget på, fordi jeg har sådan en indtryk af, jeg har ikke selv været med op at se sådan noget, men jeg har indtryk af, at det går ufattelig stærkt og kræver virkelig en god rytter og en god hest. Så jeg tror ikke, det er noget af det, hun sådan tænker, der ligger først for, at hun skal ud og prøve at være istylt prinsesse. Det tror jeg ikke. Han hopper lidt. Han hopper roligt nu. Simpelthen en kæmpe gang, ikke? Men måske lidt for tændt. Så skal vi altså først sige værsgod til Trygve Bjørnsson og Tone Bagnes. Wow, hvor er det dygtigt. Nå!
Tak. Jeg får simpelthen en kuldegysning, og det er sådan de små nakkehår, de rejser sig. Det er bare så vildt. Puh, ja. Ej, mand. Tak til alle. Er klar? 6,3, 6,6, 6,8, 7,0. Okay, 7,0. Den der 7,0 kan godt komme til at betyde noget. Det var faktisk ikke så tosset. Altså, det er tæt for hulen, og det er jo Johan. En af verdens bedste, han er oppe imod, så det er jo helt vildt flot. De får uh-huh. 5,8, 6,4, 6,6. Ej, det var det piv godt så. 6,0 og 6,4. Man er simpelthen allerede ind igen. Jeg bliver lige konfereret lidt på islandsk. Så der er jeg lige lidt hægtet af. Man er allerede klar. Sadler er alt muligt. Hildur, jeg fik simpelthen totalt ståpels i nakken og kuldegysninger, da jeg så det der. Jeg synes, det var helt vildt. Ja, det er fedt. Jeg synes da, det gik godt. Jeg synes da ikke det. Jo. Jeg ved ikke. Altså, jeg kan jo ikke gennemskue de der karakterer, men det var jo nej. Toppen af poppen, han også var op imod. Det var nogle flotte karakterer. Kan du gennemskue noget som helst? Nej. Nej, ikke endnu. Nej, og jeg har ikke rigtig hørt, hvad de andre har fået osv. Men det eneste problem, vi havde, det var hans drage. Ja, det kunne jeg godt, men, det gad han ikke rigtig lige. Fordi han har tænkt sig, han vidste godt, hvad han synes er sjovest. Så jeg tænkte, at han det der trav der, det gad han ikke rigtig. Det skulle de lige have overstået. jeg er slet ikke... Jeg synes, er du klar til dit afkom? Ja, jeg er klar til mit afkom, det er jeg. Jeg synes, det var helt vildt. Så hvis den bare har lidt af det her power og lidt, og alligevel så godt et sind, ikke? Men det er sjovt, at folk de nogle gange tænker, at de kan ikke have så meget power og vilje og have så godt til. Og så have det der stille. Nej, det er jo det der kontrast. Men det kan man jo faktisk. Ja. Man skal bare lede. Så man behøver ikke ride på sådan noget. Pff. Nej. Så det er jo ikke et nemt job at ride sådan en. Han har meget vilje og sådan noget, ikke? Men det ser nemt ud. Man skal ikke tage fejl. Det er ikke... Det er ikke noget. Det er det ikke. Men altså, det vigtige, det er, at hovedet er i orden, ikke? Det må man bare... Ja. Hvor var du dygtig? Ja, hvor var du dygtig? Ja, hvor var du dygtig. I min drøm, der ser jeg mig selv ride hen over isen på sådan en stor, gul, smuk hest med kæmpe store bevægelser. Jeg sidder bare der og smiler. Men altså, det er jo en hårfin balance, og det er jo sådan her, så ligger man der, ikke? Og det er måske nok mere det, der er det realistiske med mig og min bekymring om, hvordan alting skal gå. One of a kind, my dear. Such a good find, it's clear that you